I dag der er temaet, det er noget omkring IT, fordi det er jo noget, der er rigtig op i tiden. Derfor så har vi fået Pepper på besøg her. Og hvad kan Pepper? Pepper er en servicerobot. Pepper kan stå i en borgerservice og hjælpe borgerne på vej med, hvad de nu har brug for at stille spørgsmål. Og ja, så kan hun få folk i god stemning. Så kommer man jo ud her og møder en masse mennesker, man kender, og så forhåbentlig også nogle nye. Så jeg synes, det er et dejligt sted, så jeg ser altid frem til at komme her til Nyhedsgur. Skal jeg spille på min saxofon? Ja. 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 Ja, det virker. Det er fantastisk.